Nå, jeg skal lige høre, er dommerne klar? Jeg kigger lige på alle dommerne. Dommerne giver dommerne. Thumbs up. Er alle de tre holds medhjælpere herovre klar? Officials i Vaders er klar. Vi skal lige have thumbs up fra Umbis official. Ja tak, der har vi den der. Er Aarhus klar til finalen 2018? Ja, det er I. I skal lave så meget lav, I aldrig har lavet. Er I klar til finalen 2018? Det er de. Er sejlerne klar? Ja. Modtaget, så tæller vi ned samlet. 3, 2, 1, go! Og finalen er startet. Og vi har fiseraketten for os. Og vi har idræt i en kollision. Og vi har ingeniørerne på en anden plads. Men der drikkes absurd sikkert på Umbi i øjeblikket. Umbi, prøv at se Umbi. Nå, men prøv det ser det. Så vel tilrettelagt ud. Men se idræt vakler en lille smule. Og Umbi, Umbi er i fiseraketten. Og så har vi idræt i den orange båd. Og vi har ingeniøren i det, der ligner. Et kæmpe fald ned i båden. Men kom, der er første skift i fiseraketten. Fiseraketten, som jo altså med for 9. år i træk. 9. år i træk. Men vi har idræt i det, der ligner en meget flot, flot anden sejlads. Som vi så i heat nummer 3. Lige nu er ingeniørerne sat. Alt kan jo vende. Lige pludselig kan tingene vende. Ja, det kan det. Men lige nu bliver det meget sikkert. Men se nu lige Umbi dreje her. Dreje meget er nu i land med deres anden mærker. Nej. Vi har ingeniører i drikning. Vi har idræt. Og vi har Umbi i fiseraketten. På vej mod tredje skift. Det ligner, at jeg er nødt til at sige en forholdsvis komfortabel. Og der er tredje skift. Tredje skift for Umbi. Tredje skift for Umbi. Og Maximus i deres tredje skift. Der har vi tredje skift. Tredje skift. Og ingeniørerne i tredje skift for ingeniørerne. I mellemtiden er Umbi allerede op at drikke. Umbi er i gang. Umbi. Rutineret. Er på vej. Rutineret. Og Umbi drejer i det, der ligner en lidt forceret regning. Er det usikkerhed? Nej, det er det ikke. Tilbage i båden. Umbi er i båden. Fiseraketten. Fiseraketten. På vej mod det, der ligner en re. Og fjerde skift i fiseraketten. Fjerde skift. Fiseraketten har den første kvindelige og eneste kvindelige deltager. I mellemtiden har vi fjerde skift i idræt. Der har vi fjerde skift. Og ingeniørerne er på vej tilbage. Ingeniørerne. Og vi har Umbi i gang med at drikke. Umbi i gang med at drikke. Umbi færdig med at drikke, og Umbi i gang med at dreje. I mellemtiden så kommer idræt op for at drikke. Ingeniøren er sat. Der er krise i Umbi. Der er ikke krise i Umbi. Der drikkes, der tøves, der drejes for idræt. Og Umbi er i fiseraketten på vej mod sidste skift. Det er sidste skift, mine damer og herrer. Nu skal det gå meget galt for ikke at blive en gyldenbækken til medicinerne. Men lad os nu se. Den fede dame har endnu ikke synket. Der har vi sidste skift for idræt. Og nu kommer det sidste skift for ingeniørerne. Det er ingeniørerne i mellemtiden, så bliver der allerede nu. Der bliver allerede drejet fra Umbi. Og så har vi idræt. Så tilbage i båden på Umbi. Men Umbi er i vandet. Umbi! Og nu har Umbi! Vi det sidste. Det kan ikke gå galt. Vi har en opløbsretning. Vi har fiseraketten. Vinderne er Kapsalasen 2018. Og er den. Og det gyldne bækken. Og der er rørende senere. Umbi! Medicinerne. Men efter nummer to. Idræt. På vej mod en meget. Nummer to. Og ingeniørerne lige efter på en tredje plads. Den officielle modtager og af det gyldne bækken 2018 ved hjælp af 9. generation. Og 9. gang, den er med, af fiseraketten. Ja, det er flot. Umbi! Enormt rørende scener udspiller sig heroppe. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. Yeah. Nogen vil sige, at trofæet er tilbage, hvor det hører hjemme. Hos Umbi. Psykologerne har det vundet de sidste 2 år. Men i år mistede de det.
De kom ikke engang i finalen. Nej. Og økonomerne kom heller ikke i finalen. Det gjorde de heller ikke. Men er I ikke søde altså at give en stor hånd til alle de hold, der har deltaget i år? Giv den op for de 12 deltagende hold. Og også togekammeret. Og ikke mindst også togekammeret. Men allerstørst og bedst var altså Umbi Medicinerne. Åh, hvor er det dejligt at se, at taberne også jubler. Jeg har lyst til at få mig en rektalundersøgelse af hele holdet. Lige inden her. For de næste 10 minutter. Jeg det kan. Skal ske. Og her ser vi medicinerne i det rituelle. Ho, ho. Det gyldne bækken. Det gyldne bækken står tilbage hos medicinerne. Det er jo også det, at bækken egentlig hører til. Sidst de vandt var i 2015. Ja, det var i 2015, men det er jo altså 11. gang. 2 år har det været væk fra Umbis lokaler. Men nu vender trofæet hjem. For 11. gang, og her har vi vinderne på vej ud mod Tømmerflåden. Anders træder lidt tilbage, de virker lidt ophidset. Åh nej, det er mærkeligt. Og den lettelse, der har jo været de mange måneders træning, de søvnløse nætter. Det er gribende, gribende. Hele holdet kommer op, deres familie er allerede briefet. Ja, ja, ja. De sidder og græder rundt omkring i landet og tænker, hentet ind med helikopter. Det er vores børn, det er vores børn. Det er vores brødre og søstre. Kom herover, kære venner. Ja. For nu skal I modtage trofæet. Er I klar? Ja, de virker klar. Mine damer og herrer. Vinder. Er det gyldne bækken. Og kapsalasen 2018. Her er Umbi. Det er lidt trist at se fiskeraketten bare drive rundt derude, ikke? Ja, hvad med fiskeraketten? Den ligger jo bare derude. Kan vi få en hurtig kommentar fra en af deltagerne? Tillykke med det. Tak skal du have. Det er for sindssygt. Tak for støtten, mediciner! Den var væk i 2 år. Der var den ud af jer hænder. De skide psykologer har gennemknippet medicinerne de sidste 2 år. Men nu er den tilbage. Har du nogle ord til de andre deltagere? Ja, dem fra vores hold. Det er fucking stærkt klaret. Alle de andre hold. Tak for kampen, det har været fantastisk. Og tak for sindssyg stemning nede til træning. Jeg elsker jer alle sammen, vi elsker jer alle sammen. Umbi elsker hele Aarhus Universitet. Woo! Ja, det er smukke ord, men ja, stadig. Jeg bliver lidt trist af at se fiskeraketten drive rundt derude. Hvad skal der ske med fiskeraketten nu? Jeg henter den. Fiskeraketten, der bliver hentet fiskeraketten, mine. Ej, men, pas nu på med de der hovedspring på lavt vand. Det troede jeg egentlig, mediciner. Og fiskeraketten er bjerget! Eller er i færd med at blive bjerget? Igen rørende scener. Og imens fiskeraketten bliver nænsomt bjerget tilbage. Så kan jeg lige indgå i en interviewsituation mere med en af de andre fra Umbi. Jeg skal høre, fiskeraketten, hvor sover den henne om natten? Et meget, meget, meget lun sted. Et lun sted. Og hvor lun bliver det i aften, må jeg spørge om det? Det sprænger skalaen. Det sprænger kraftedet med skalaen i aften. Det er altså ikke det elektriske termometer, vi bruger i aften. Det er med fingeren, korrekt? Jamen, det er jo det, vi altid måler med. Jamen, stort tillykke til vinderne. 2018, mine damer og herrer. Umbi! Sikkert efterfest, det bliver for medicinerne. Men der også er jo altså nu den officielle hyldest fra studiekollegaerne, kammeraterne. Det er jo hænder, der om få år skal operere. Her hænderne inde i buen på os andre. Men i aften, så skal de bare pille. Kære venner, husk, at der er efterfest i aften på train. Hvilket land spiller rent faktisk, hvis de når igennem trafikken? På vegne af alle, der har været her, og arrangørerne, og ikke mindst de frivillige, giv lige dem en kæmpe stor hånd.
for igen i år at gennemføre kapsalasen. Og husk, når I nu går her om lidt, at tage jeres skrald med. Ja, det er meget vigtigt. Ryd lige op efter jer selv og jeres venner. Og Anders, så kan vi vel også bare sige, at det var en fornøjelse at være tilbage. Det var vidunderligt. Jeg håber ikke, der går 10 år, før vi bliver inviteret igen. Det for gør helvede, jeg sagde, det er dejligt at se på jer. Det har været en udsigt fornøjelse. Kære Aarhus, fortsæt god fest. Tak for i år.